Hej Jesus Freaks. Jeg kommer lige her, fordi nu den orkanstorm, som lige har ramt Danmark her i går, det er faktisk sådan, at over i England, der fejrer de St. Jude den 28. oktober. Det er den samme dag, som orkanen ramte i England. Og derfor så har de kaldt den for St. Jude derovre. Og jeg må sige, at jeg synes, det er lidt specielt, fordi at St. Jude, det er faktisk ham, som har skrevet Judasbrevet i Bibelen. Det er en side. Det er ikke mere end det. Det synes jeg, det er meget fint, så den kan man lige overkomme lige og læse hurtigt igennem. Og en anden ting, som gjorde, at jeg tænkte, okay, hvad er det egentlig, der står lige her? Det er det, at vores kirker herhjemme, med den her orkan, eller storm, som at det er sådan lidt her og der, hvor den lige er henne, det har ramt, at den faktisk har ødelagt flere af vores kirker. Normalt så er det jo sådan, at kirkerne går mange gange fri fra de ting, som der sker rundt om i verden. Men denne her gang, der er det faktisk sådan, at det er ikke sket. Bare her, hvor jeg bor, der er 2 kirker meget tæt på hinanden, som begge to er blevet ødelagt. Som er blevet ødelagt på den måde, at der er huller i tagene flere steder. Det er ikke kun et lille hul eller et eller andet lille hjørne. Nej. Det er rigtig, rigtig store huller, der er blevet ødelagt, eller der er kommet i kirken. Så jeg tænkte, okay, hvad er det egentlig, der står her? Fordi det kunne jo tænkes, at det hang sammen siden, at den bliver kaldt det. Så tænker jeg, det kan jo godt være, at Gud han på en eller anden måde vil råbe os op og sige, prøv nu lige at se, hvad der står. Prøv lige at læse, hvad det er, jeg har skrevet heri. Og jeg må sige, da jeg læste det, der var jeg chokeret, fordi at det er ekstremt tæt på, hvordan tingene er i dag. Så jeg er ikke i tvivl om, at det her, det er simpelthen Guds måde at sige til os, at nu bliver I nødt til at vågne op. Kom tilbage til mig. I er langt, langt væk, og I er langt, langt ude, hvor I ikke kan bunde. Men jeg vil læse den her op for jer. Og det er helt Judas brev. Det er ikke så langt, så det er lige til at klare. Judas, Jesus Kristi tjener og Jakobs brødre, sender hilsen til de kaldne, som er optaget i Gud Faders kærlighed og bevaret i Jesus Kristus. Barmhjertighed og fred og kærlighed bliver eder stadig rigere til del. Det handler om os. I elskede, nu mens jeg er ivrig optaget af at skrive til jer om vores fælles frelse, ser jeg mig nødsaget til i et brev at formane jer til at stride for den tro, som en gang for alle er blevet overgivet de hellige. Tit der er indsnedet sig nogle mennesker, om hvem der allerede for længe siden er skrevet, at de skulle rammes af denne dom. De er ugudelige folk, som misbruger Guds nåde og løsagtighed og fornægter vor eneste hersker og herre Jesus Kristus. Skønt I en gang for alle har fået kundskab om det alt sammen, vil jeg minde jer om, at da Herren havde frelst sit folk ud af Egyptens land, tilintetgjorde han dog senere dem, der ikke troede. Og de engle, som ikke varetog deres høje værv, men forlod deres bolig, har han holdt forvaret med evig lænker i mørke indtil dommen på den store dag. Det vil sige, ikke engang englene, som faktisk er over os, har han ladt gå fri, når det handler om dom. Så hvorfor skulle han holde os uden dom hernede, når han ikke engang gør det med sin egen engle? Ligeledes er Sodoma og Gomorra og de omliggende byer, der på samme måde, som de var hengivet til utugt og søgte omgang mod naturen, sat til et advarende eksempel i de lider straf i evig ild. Dog gør disse drømmere det samme. De besmitter kødet, foragter Herrens værdighed
og spotter høje englemagter. Ærkeenglen Mikael derimod vågede ikke at udtale nogen spottende dom, dengang han tvistede og skiftede ord med djævlen om Moses lig. Han sagde kun, Herren straffe dig. Og grunden til Moses lig, det var fordi, at han kæmpede for at få Moses hjem. Hvor Satan prøvede at få ham ned i dødsriget, men det lykkedes ikke. Med disse mennesker spotter alt det, de ikke kender til, og alt det, de er naturen på fornuftløs dyrs vis ved besked om, det ødelægger de sig selv med. Ved dem, til de er slået ind på Kains vej, og de har styrtet sig i Bilams vildfarelse for vindingens skyld, og de er gået til grunde ved en genstridighed mod Koras. Det er dem, der er skampletterne ved jeres kærlighedsmåltid, i det de uden udseelse fråser med og gør sig selv til gode. De er vandløse skyer, som driver forbi af vinden. Hvis man ser her, driver forbi af vinden, det er jo faktisk orkanen, vi har haft lige nu. De er træer i senhøst. Vi er i senhøsten. Dog uden frugt. De er væk. De er faktisk faldet ned. Alle æblerne og sådan ting. Der er nogle enkelte, der hænger endnu, men det er ikke mange til, der er tilbage. 2 gange døde. Der er 2, der er døde herhjemme. Oprykket med rod. Træerne, store, smukke træer, egetræer, bøgetræer, alt muligt, er rykket op med rod og ligger faktisk med rødderne. Der simpelthen er, hvor de er tippet op på den måde her, og det er overalt. Det er så vildt altså. Bare det jeg har kørt rundt, der har jeg set, jeg ved ikke hvor mange. Det er så vildt. Vilde havbølger, der skummer over med deres egne skændselsgerninger. Hvis man lægger mærke til, blandt andet, der er et billede, der går igen og igen over for England, og det er en kæmpe stor bølge, der braser ind ved sådan et fyrtårn. Så det passer jo meget godt med det her, kan man sige. Vildfarne stjerner, dem venter mørke og mulm til evig tid. Dem var det også Enok, Adams efterkommer, i 7. led profeterede om og sagde, se, Herren kommer med sine hellige 10.000'er, for at holde dem over alle og straffe alle de ugudelige, for alle de ugudelige gerninger, de har øvet, og for alle de formaslige ord, de har talt imod ham. De ugudelige syndere, det er dem, som altid knurrer og klager over deres skæbnet, alt imens de vandrer efter deres lyster. Og samtidig med, at de får fordels skyld smiger folk, fører de overmodige ord i munden. Men I, min elskede, det er så også det handler om, skal mindes de ord, som blev forudsagt af vor Herre Jesus Kristus apostel. De sagde jo til jer, i de sidste tider skal der komme spottere, som lever efter deres ugudelige lyster. Det er dem, som volder splittelse, sjælelige, uden ånd. Og hvad er det egentlig, der er i kirken? Sjælelige, uden ånd. Der er rigtig mange præster i dag, der står op, og hvis du går dem på klingen, så finder du ud af, at de tror slet ikke på Jesus. De tror slet ikke på det, de står og forkynder det op. De ved ikke, hvad det handler om. De har ikke Guds ånd. Det synes jeg er skræmmende, og det er jo faktisk det, der står her. Men I, min elskede, opbyg jer selv på jeres højhellige tro og bed i Helligånden. Faktisk er det sådan, at den danske folkekirke, de har jo sagt, at Helligånden, det med at bede i tunger, som jo er at bede i Helligånden, der er jo faktisk sådan, at den har de jo taget ud og sagt, at det skal man ikke. Så det passer jo også fint med det her. Bevar jer selv i Guds kærlighed, mens I venter på, at vor Herre Jesus Kristus i sin barmhjertighed vil føre jer til evigt liv. Der er nogen, som I skal være barmhjertige imod. Dem, der tvivler. Frels dem, riv dem ud af ilden. Men der er andre, som I skal være barmhjertige imod med frygt.
Det vil sige, at vi skal stadigvæk være barmhjertige over for dem. Stadigvæk vise dem det gode. Så med frygt. Nu skal I lige se, hvor det var, vi er nået til. Mod frygt. Så I afskyr endog den kjortel, som er besmittet af kødet. Det, hvis I lægger mærke til, så i kirken, der har de en kjortel på. De har en kjortel, hvor de står med deroppe. Altså præstekjortlen. Og den er blevet besmittet af kødet. Det vil sige, at dem, der står deroppe, de tror ikke. Det vil sige, at de er stadigvæk i kødet. Men ham, der har magt til at bevare jer fra fald og fremstille jer dadelfri for sin herlighed i fryd. Den eneste Gud, vor frelser ved vor Herre Jesus Kristus. Ham tilhører ære og majestæt og vælde og magt. Før alle tider, og nu og i al evigheder. Amen. Så jeg synes, det er værd at overveje, hvad det egentlig der står i det her. Så håber jeg på, at jer, der er herude, at I er gået nogenlunde fri for alle de her storm- og orkan ting, der har været. Det er jo helt vildt, hvad der er foregået. Jeg må sige, mit gamle drivhus, det er røget, men det er faktisk sådan, at for et par måneder siden, der kom min familie, og så sagde det så, at vi vil gerne give jer et nyt drivhus. Så vi har fået det bygget op, og det står lige så fint. Og så havde vi det gamle stående stadigvæk, og vi tænkte om, at det beholder vi bare. Men nu her i orkanen, der er det altså røget. Men jeg har af far, der er min himmelske far, med velsignelse fra min familie af, der har jeg faktisk fået et nyt, og det er det, jeg ønsker mig. Det er sådan et flot, stort glasjern med sådan nogle små dimser for oven og alt muligt på. Det er så smukt, og det er så specielt, men det står derude som en trone i min have lige nu, som et bevis på, at Jesus han elsker mig, selvom mit gamle det ryger. Så men Gud velsigne jer alle sammen derude. Shalom.